Jeg hedder Frederik Aumann Holm, og jeg kommer fra Vejle Kommune. Jeg har lige været inde ved Una, hvor vi lærte en ny teknik til at skrive tekster, hvor man tager nogle blade og klipper ord ud, sætninger ud, og så sætter dem sammen på en ny måde, og eventuelt sætter ord sammen, som ikke kan lade sig gøre normalt. Og så på den måde finder inspiration til at finde andre vinkler eller andre ord, som man normalt ikke sætter. Skriver du selv sang? Ja, jeg har gjort det lidt, men altså ikke på særlig højt plan. Nej. Jeg spiller trommer, så det er sådan svært at skrive sangen hen over det. Men til det guitar, hvad jeg kan, så ja. Og jeg er oprindeligt fra Fredericia, men bor nu i København, hvor jeg går på Ishøj MKK. Ja. På sådan en sangskrivningslinje, som er rigtig fed. Så det er simpelthen Ishøj Kommune, der har tilbudt dig det her? Ja. Ja. De sendte en mail, om vi havde lyst til at være med, og det ville vi rigtig gerne. Ja. Så vi har taget toget herop, og det er super fedt, at vi har været inde til to forskellige workshops nu, og været meget fokuseret på tekst, som er noget af det, der blandt andet er min største udfordring. Det er godt at få nogle specifikke redskaber til, hvad man kan gøre for det. I love you.